På en god dag, hvor det blæser godt, der producerer vi allerede mere elektricitet, end vi bruger. Men vi skal jo nå helt i mål. Det er derfor, vi har sat det mål, at Danmark skal være klimaneutral. Og det er jo ikke mindst at vise eksempel til resten af verden. At man godt kan gå grøn og samtidig bevare sin velstand, det er Danmark et levende eksempel på. Det er altså et stærkt signal at sende til sine børn.